Hvad er der, Frederik? Hvad skal du så med? Det er vi aftalt. Det er så fucking irriterende. Helt vildt. Jamen, jeg lovede min veninde, at vi skal sove sammen. Så. Selvfølgelig vil jeg også gerne sove sammen med Frederik, men nu har jeg aftalt det med Samantha, og jeg vil også gerne sove sammen med Samantha, så nu må Frederik altså lige slappe lidt af. Vi skal nok få sovet sammen. Slap af. Prøv, er du mega sur over nu, at vi ikke skal sove sammen? Helt vildt. Det er jeg faktisk. Jamen, hvad skal jeg sige til det? Ikke noget. Gå ned og sov, Samantha. Hun er virkelig hyggelig at sove sammen. Altså, ikke hyggelig, ikke sådan bagtalt alle der i finalen og sådan bitch alt muligt lort, ikke? Yes, bitchin', let me see what you got. Så shake that, hallo, drenge. Jeg går op i baren for at finde nogle smøger og lighter. Jeg vil gerne sove sammen med Line. Vi gerne ses med Line. Men det må Line gerne gøre. Nej, fordi hun har dig, og I skal sådan ligge og bagtale og stikke til folk og sådan noget. Det er så nederen. Det er virkelig nederen. Jeg holder hende ikke tilbage. Det er hende, der kommer over og sagt til mig, at vi to sover i aften. Det er ikke mig, der kommer til hende. Da jeg finder ud af, at Line har sagt til Samantha, at de skal sammen, så siger jeg, fint nok, så er det jo cool. Så kan Samantha ikke gøre noget ved det. Det er ikke fordi, jeg beder Samantha om at sige nej. Du kan ikke sige noget til mig, uden du ved, hvad det er, det går ud på. Jeg synes, det er unfair, at du kommer og angriber mig omkring nogle ting, som du overhovedet ikke har nogen anelse om. Skal det socialt ende, som om det er mig, der har gjort et eller andet? Jamen, du har sagt en gang, jeg og Line har sagt til dig, vi sover sammen, så siger jeg, okay, undskyld. Stop nu. Oh my god. Det var ikke det. Ja, fint. Okay. Jeg synes, det er rigtig ubehageligt, når folk beskylder mig for ting, som jeg overhovedet ikke har noget at gøre med. Prøv, du ved, hvad irriterende ting kan være. Selvfølgelig gør det det. Det er helt Jeg ved, hvor irriterende alle folk kan være herinde, mand. Du bliver bare nødt til at huske at tænke dig om. Hvorfor kan mig og Line ikke sove sammen, altså? Hun gider ikke mere sex. Ikke herinde. Jeg er ligeglad med sex. Fuck det, altså. De har aftalt det åbenbart på forhånd, og det vidste jeg heller ikke. Og Sam har presset på sådan, vi skal sove sammen, fordi hun har ikke en skid, og Line har, altså... Hvor skal du sove hen? Jeg sover sammen med dig, Karen. Sam, hvor er Line henne? Det er han. Jeg kan sidde og gå ind og snakke med hende. Alt det, jeg har sagt, det var rigtigt. Er hun alene? Nu er vi sammen med Pernille. Jeg skal ud og gå den. Nej, der er Line sådan. Der er ikke noget, vi skal tage den. Vi har snakket om, at vi skal sove sammen. Okay, vil du have min version? Er du klar? Ja. Jeg føler dig og Line kører en syg hets i aften, ikke? Du ved, du synes, at Line synes, jeg er en idiot. Ikke? Det føler jeg helt ærligt. Prøv, hvis du gerne vil sove sammen med Line. Prøv at Frederik, hvis du gerne vil sove sammen med Line, hun står lidt andet. Gå nu ind og hente hende. Jeg prøver at få en samtale med Samantha for at prøve at forklare hende. Jeg føler, at hun har været nederen og modarbejdet og kommet stikpiller i aften. Jeg har ikke forbudt nogen noget. Nu må jeg fucking stoppe med det der fucking pis. Jeg gider ikke snakke med dig mere, Frederik. Og hvor hun bare bliver sur og græder og går. Og det får mig op i et rødt felt, at jeg ikke får noget ord indført, at hun bare sådan leger diva igen. Sæt dig ned og lad mig Nej, jeg gider ikke snakke med dig. Så hop ind til Line og sig, hvad du fucking gerne vil sige. I stedet for at lave mig til en fucking mellemmand. Prøv, det er dig, der laver sådan en stor institution, der. Det gør jeg ikke. Du står på højre fingre af mig, fucking far. Din fucking diva lort! Stop. Stop, Frederik. Fucking idiot, mand! Vi skal sove sammen, okay. Jeg synes faktisk, det er lidt en komisk episode. Samantha skændes over, hvem der skal sove sammen med mig. Altså,